Jeg fik en ny shiny. Og jeg fik den samme. Og det er faktisk legit den samme. Men den der Kyurem er shiny. Ja tak. Mega hype. 10 millioner starters, det er ret i. Så den der. Nice. Det er nye starters akkord. Hej med jer. Og velkommen til direkte ind i en shiny på dag 2 af Blæsvær Community Weekend. Og grunden til, at vi hopper direkte ind i det, er fordi jeg lavede det meste af historien, for ikke at sige hele opgaven, i video 1. Så der er egentlig ikke så meget tilbage i dag, udover bare at fange en masse shinies, og så få udviklet nogle af de aller sidste sjove Pokémon. Så jeg kan forestille mig, at den her bliver en del kortere end den første video. Men nu må vi se på det. Jeg skal også have rundet 1,100.000, det lyder dumt, 110.000, starter, så jeg kommer op på de 10 millioner og laver startersrekord. Det kunne være rigtig, rigtig nice. Og vi skal også klæde nogle æg. Vi skal også have sat noget lucky-æg på. Vi skal sætte noget starpiece på. Giv den gas. Fordi i dag er faktisk bare mere eller mindre en grind-dag. Nu var ikke der så meget til at distrahere mig. Og vi har, som vi kan se med solen i øjnene og det hele, vi har været med os igen i dag. Det er super duper dejligt. Og så jeg også filmet med igen i dag. Det kan man kan se der på grund af solen altid. Det der var this way. Der filmet. Så filmet vi også med det i dag. Så jeg er i Vejle. Vi kan se på ægget her, og dem er der ikke vidste. Og så ellers er det bare jagt nogle flere shinies. Nu har jeg fået en shinx, nu kan jeg godt tænke mig en anden shiny. Og jeg nåede kun lige at stoppe optagelsen. Så kommer der en shiny mere. Men så er det. Det er jo meget typisk. Når lige at sige, okay, vi er done. Og så shinies. Så ja, jeg er også vanvittigt mange Ultra Balls i dag. Jeg tror, var det ikke 1.400, den sagde lige før? Så jeg brugte næsten ikke nogen Ultra Balls i går, fordi den fløj bare på armbånd og Great Balls det meste af dagen. Jeg skulle virkelig have brugt den i går, hvor der var Gibles. Og i øvrigt, hvis ikke jeg har set videoen fra i går, så et eller andet sted på skærmen. Se lige dag 1 først, der er der super duper fart på. Og sikkert nogle flere shinies, og måske nogle I måske synes er mere interessante. I hvert fald, I synes, at Gible er sjovere end så mange af de andre shinies, som der kommer i videoen her. Men ja, Snor, den hører slet ikke til lige nu. Men det har jo selvfølgelig stadig juleevent. Så is-type Pokémon, meget gerne. Og den skal også have noget XL til, så den bliver lige gemt til at lave nogle byttehandler med. Da-da! Den gad så gengæld ikke filmes. Det gik helt over siden. Men ind dørskål. Så er vi ligesom i gang. Har jeg kørt armbånd på den der? Ej, tiden kunne ikke blive brugt nu. Jeg fik den. Men ja, jeg kørte armbånd på den. Ups, upsides. Det var lige ved at blive lidt spændende. Men vi fik den. Så er vi på 3 shinies inden for 5 minutter, før jeg starter med at optage. Men jeg ventede selvfølgelig også med den første shiny. Jeg fandt Malte, eller Malte fandt mig. Hvordan vil du se på det? Og vi fandt en Kyurem. Ja, den mødes ved. Den skal vi give nogle bank. Så lad os bare gå ind og give den nogle tæsk. Vi døde den i går, så det skulle være nemt nok at tage den 3 mand. Kyurem, vores boss. Nu ved jeg ikke, hvor længe der er tilbage af Kyurem, når I får videoen. Og må ikke, der er lidt tid endnu. Men stål, kamp. Fed type, dragtype. Så i det øjeblik er svært at forstå, og Metagross bare er så ligeglad med alle de angreb, Kyurem kommer. Så er det bare en tank og en af de bedste til at lave skade med. Jeg skal lige til at sige, Blizzard, det går rigtig ondt på de alger. Ja, for de alger hører det virkelig last. Det kan de ikke lide. Men Metagross er ren ståltype, eller den er ikke stål og psychic, men psychic betyder ikke noget af det regnstykke her. Så Metagross er tæt på ligeglad. Og den skal bruge en Blizzard mere faktisk for at tage Metagross. Jeg tror ikke engang, de her drageangreb eller små gør så meget. Der kommer en blizzard der. Okay, jeg blev one-shotted. Det gør Metagross ikke. Så den er, nu er jeg i gang med nummer 2. Så du vil i gang med nummer 3 eller 4 nu så? Jeg er i gang med nummer 3 nu. Okay. Nej, ja. De her blizzards, de tager hvad? En tredjedel af Metagross. Det omkring. Jeg kunne dodge, men det tænker jeg. Det behøver jeg ikke. Den har virkelig foreslået dårlige Pokémoner ved mig. Ja, det kan være, den bare foreslår nogle af dem, du har der højst. Og det kan være, de kan lise. Ja, jeg havde 2 Garchomps med. Ja, de er dobbelt svæve for is, så det er der ikke noget at sige til. Der får de bare tæsk, ja. Der får min Metagross, eller ikke min Metagross, så får min Machamp lov til at ligne, at det er den, der har lavet alle arbejdet. Fordi den står til sidst her, når vi har banket den. Perfekt, halvtid. Nice. Så nu skal jeg have en shiny. Den har jeg ikke fået endnu. Det ville være fantastisk til den video her. Jeg får en shiny til Dex Entry. Du har det ikke i Dex nu? Nej. Så får, nej, det kunne være vildt. Det kunne være sjovt. Det kunne være lidt sjovt. Rare Candy. Style. Kom så med den. Explore 6 km yesterday. Woo. Det var ikke meget. Jeg gik 20. Men det spillede også hele dagen. Ja, det gjorde så, at jeg spillede lille halvanden time. Okay. Ja, det var meget fint. 6 km på halvanden time, det er meget godt. Den er ikke shiny, den her i hvert fald. Men den der Kyurem er shiny. Ja tak. Mega hype. Og den fik jeg til raid-aften efter, men det er bare ikke til at optage raid-aften for tiden, fordi det er bælhamrende mørkt. Men så kan jeg bruge en skærmoptagelse, og så kan I få den i videoen her, nu hvor at Kyurem er på vej ud af raids alligevel. Så fik jeg den med. Super duper hype. Ikke noget shiny? Okay. Den skal være for 100%. Den skal være over 2.000, så mener jeg, den skal være 2.030 eller 50 eller sådan noget. Så er min skrald. Okay. Den er ikke over 2.000 eller hvad? Jo, den er 2.006 eller okay. Okay, min er altså bare, min er 1980 eller sådan noget, min er virkelig skrald. Yeah. Tak. Kom så. Ja tak, hold nu op. Wow, jeg fik den der. Det var den godt nok længere om til gengæld. Skal jeg lige se, den her er lige til skralderen. Ja, det tror jeg også. Ja, lige til skralderen. 11-13, men jeg er jo ikke selv for at trade, så jeg tror jeg gemmer den indtil videre, men ja, det var godt nok skidt. Jeg fik en ny shiny! Og jeg fik den samme. Og det er faktisk legit den samme. Kan man tænke, at du kommer til at på 58, 58, 885 hedder den. Ja. Det er faktisk den samme. Det er faktisk fuldkommen den samme. Det var griner. Et matchup. En hulk matchup. Den er så sej. Og den bliver endnu mere sej, når vi får udviklet den. Så bliver den en rigtig hulk. 4-armig hulk også. Det er temmelig cool. Jamen, så må den godt være rigtig god. Sådan noget max attack helt vildt opad. Det kunne være så bladet. Ja, og så skulle den lige have samme stats også. Det var endnu mere komisk. Jamen det får den jo, fordi vi har fået den i vilde, og vi er væk 2.30 plus. Så er den samme stats, men den er ikke god. Nej, desværre. Der var den hvide Eevee. Jeg fandt den. Jeg tror, den er på indsæt til gengæld. Jeg tror ikke, Malte har fået den. Du fik den ikke? Nej, jeg fik den ikke. Det er så lidt. Jeg gjorde det igen. Jeg har gjort det så meget i den weekend her. Det er helt forfærdeligt. Fik jeg den? Nej! Jeg fik den ikke. Nej! Rip mig. Nej. No! Eevee ran away! Ja, det er træls. Nå, der røg så en shiny Eevee. Altså, jeg havde en shiny Eevee. Armbåndet har fanget mig en af dem. Men jeg har ikke fanget den på video. Så jeg har en. Armbåndet er okay. Men nu mistede jeg en, fordi jeg skulle bruge den til video. Ej! Der vil jeg have en Gible i stedet for. Det kunne ellers være sjovt. Men nej, okay, ikke nogen Eevee. Prøv lige igen. Der er den der. Der var shiny Eevee. Vi har slet ikke mistet en lige for et øjeblik siden. Nu får den gylden bær, den her. Og jeg har ikke trykket på armbåndet. Ultra ball, det var lige før, det var en excellent. Det var det dog ikke. Det bliver bolden her, ikke også? Så er vi nemlig færdige med Eevees for i dag. Tak! En hvid Eevee. Let's go. Som måske faktisk skal bruges til noget. Men nu havde jeg lavet så mange gode til PvP, så jeg tror ikke lige, den her skal bruges til noget specielt. Godt, den her mangler også. Det må vi finde næste gang. Jeg tror, at det var en af de sidste shinies, jeg mangler. Og fange den her weekend. Så jeg har faktisk fået stort set alle shiniesene på kamera fordelt på den her video. Og den næste video, så en lille gul gris. Ikke gul gris, men gul gris. Med til samlingen her. Så kunne du bare se, om den er noget værd. Den er ikke sådan... Den huludvikling mangler lidt et bedre angreb for at være sådan super interessant. Men der har så sat max attack. Og så mangler vi mangler kun 11.000 Stardust for at runde Stardust-rekorden. Det er super nice. Ellers så, hvad skal vi have på nu? Vi er på 2 timer. Skal vi lige lave lidt status. Så shiny. Nu kunne jeg godt skrive age 0, men det hjælper faktisk ikke. Så jeg skal ned til den shiny Gible, den er fra i går. Så er jeg på 12. 12 shinies på skredløbetiden. Det er okay. Jeg har fået 2. Ja, okay. Jeg burde have haft 13, fordi jeg mistede en. Men okay. I'll take it. Og en gul gris mere. Men den her gang er det faktisk ikke rigtig grisen, der er super spændende. Fordi jeg har lavet en hel masse imens. Men en anden ting, vi lige skal lægge mærke til. Jeg viser lige skærmen, og så står jeg lige stille helt op, og ikke siger noget som helst. Lige om lidt. Så det kan være, I spotter det først. Hold da op, der kommer meget sol lidt. Det kan være, I ser det først. Og jeg bliver blændet mens. Hold da helt op. Har I set det? 10.000 Stardust. 10 millioner. 10 millioner Stardust. 10.000 er ikke særlig hype. 10 millioner Stardust, det er du ret i. Sådan der. Nice. Det er lige Stardust-rekord, men jeg er ikke færdig i dag jo. Der er stadig 2 timer, 3 timer, en halv time. Men det skal over halv frokost lige om lidt. Vi holder noget frokost. Nå, men nu er det så jeg har fået mega mange shinies imens. Og den ene af dem fik jeg ikke optaget. Jeg fik to i streg. Og så klikkede jeg en. Jeg klikkede en Mime Jr. Men jeg fik ikke skræmmet det. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg gjorde det. Det er simpelthen for dårligt. Og så fik jeg en shiny til. Og 2 shiny streg igen. Det var da helt vildt, så jeg faktisk... Det er nu det sjovere at lave status. Der er gået 2,5 timer. Så vi laver status lige inden frokost. Så skal vi se. Så skal vi ned, og så skal vi finde Gible. Den er langt væk nu. Den der. Så er vi på 4, 7, 10, 19. 19 shinies nu. Ja. Det ser virkelig godt ud. Nu er vi på 20 shinies. Nå, dog ikke. Men fint nok. Frokosttid. Nej! Det havde jeg så ikke regnet med, at jeg skulle sige, når jeg klikker 10 km, så ikke vel? Men min startpris er løbet ud. Rip. Nå, hold det. Klikker nogle 10, ikke? Og det kan være super duper hype. En Emolga. En lille sød en. Og så klikker den anden lynhurtigt med det samme. Det er, altså, jeg er stor fan af det her. Det går sådan mega stærkt. Det er dejligt. Og så klikker vi en Tibur. Vi får stadig okay meget Stardust. Jesper, nu glemte jeg for dig til at trykke. Du klikker din 12'er nu? Åh ja. Så ikke nogen sender. Det går godt. Her. En klik. Jeg får ikke super meget Stardust nu, hvor jeg ikke har startpis på. Ja, 2-6. Ja. Der ved lidt bedre med startpis på. Dagmakker. Jeg har også været lidt bedre med knap så meget støj af biler i baggrunden. Men vi går på ydersiden af gågaden, så skal vi ind og runde og så ind i gågaden igen. Men nu var det lige her, vi fik den. Men jeg fik en Axew. Det er super hype til gengæld. De skal bruges. Og hvor sjovt. De ligger lige ved siden af. Og det er fordi, det er hats selvfølgelig. De ligger lige ved siden af min Mime Jr. Hvad sker der? Men det er fordi, de klikker. Men de kan se, at de klikker. Og så kan jeg se min Dryhorn fra i går. Den ligger der. Og min 100% stick century fra i går. Hvis I kan se den video nu. Spoilers. Men Axew. Den er mega nice. Er den også gode stats? Max attack, men ikke så gode stats, nej. Så det er derfor, jeg overgik min starters-rekord med så meget lige pludselig. Jeg synes kun lige, jeg havde rundet 10.000, eller 10 millioner. Men jeg har faktisk 11.000 for meget lige pludselig. Det er så alle æggene. Men fair nok. Så er det frokosttid. Nu skal der klikkes nogle 12 af. Jeg kan se, at jeg lige skal vende mig om. Fordi at jeg har så ondt i bag mig. Og der fik jeg faktisk lidt på det der. Og nu satte jeg slet ikke noget startpis på, fordi 3 æg, ja. Det går nok. Til gengæld, det kan være, det sandt dig nu. Er det sandt dig en tid nu? Wallaby. Dænge. Men det er stadig okay. Jeg mangler stadig nogle gode accents, så det er helt okay. Det er ikke noget problem. Og Levita. Nice. Mangler jeg også accent til, så ganske fint. Og det sidste dæk her. Kom så, center. Det var ikke center, men det er okay. Det er en dino. Det kan vi godt lide. Det er fint nok. Dag 2 overstået. Og et par ekstra tilføjelser, som vi har lavet i dag. En rang 1 Ember til PvP. En shiny Eevee, der faktisk er rigtig god. Som jeg egentlig bare tilfældigt skal udvikle og se, om vi lige får en Vaporeon, Jolteon eller Flareon. Jeg håber faktisk lidt på Flareon, der skulle være rigtig god i Ultra til Flareon. Så har vi en Ultra rang 5, Dusk Noir og en PvP rang 2, Samurott, som egentlig skal udvikles og fyres op for. Det er cool nok. Så et par enkelte Pokémon, som er rigtig gode. Og som enkelte Pokémon, der ikke skulle udvikle lige nu, men som er ret nice at have fået i løbet af dagen. Blandt andet en rang 1 faktisk, Dusclops, så altså udvikling af Dusclops, som er sådan et mellemstadie, men det skal jeg jo ikke udvikle nu, fordi jeg skal jo ikke have community angreb på en Dusk Noir. Eller det skal jeg, men jeg skal ikke bruge en Dusk Noir, jeg skal bruge en Dusclops. I Great League, hvor du kan power den op til level 45, tror jeg det er, så med en del XL kan du komme godt deroppe af. Det så ret lidt fjollet ud, jeg fik skygge i ansigt, det kan lige se sådan der. Så her, en rang 2 Samurott, som nu har fået Hydrocannon, og som vi giver den lidt gas med. Og så den her, som er en nu tilfældig udvikling, som jeg virkelig håber på bliver en Flareon. Den er også okay som Jolteon og Vaporeon, men de er bare ikke særlig gode i PvP. Så Flareon, please, Flareon. Dang it. Men en lyserød Vaporeon, der kan leges lidt med til noget potentielt Ultra League på et tidspunkt. Det kan man da stadig. Den har rigtig gode PvP-stats. Og så har jeg en virkelig god PvP Garchomp, der skal udvikles, som ikke nødvendigvis er fanget i dag, men som jeg lige udvikler i dagens anledning her på video. Og så skal vi også lige have udviklet den anden 100% Gible. Så tænker jeg, at jeg udvikler det sidste af dem uden for kamera, så ikke vi får lavet en eller anden sindssygt lang afslutningssekvens, ligesom jeg gjorde i går, ligesom jeg gjorde i sidste video, fordi det var alt for lang tid. Men ellers, jeg kunne være, at jeg skulle finde nogle af de her tal frem, mens jeg snakker om dem. I dag har jeg nemlig rundet 1000 Pokémon, som er det, jeg godt kan lide at sætte som min standard til en community dag, men det er bare svært at følge op på de her 1000 Pokémon, 1000 fangster. når det er så koldt. Fordi man har lyst til at have fingrene lidt inde i varmen og have lidt pause en gang imellem. Yes. Jeg startede med 136.947 fanget, og når dagen om her rundet 38.000 fanget. 138.000 Pokémon fanget, så lidt over 1.000 Pokémon fanget. Jeg har lavet 800 et eller andet XP. Nu kommer til at sige det højt, jeg måske skal sætte regnestykket på skærmen, det ved jeg ikke om jeg gør, måske gør jeg det. Gået 21 km, og så har jeg lavet 300 et eller andet 1000 Stardust, og jeg har rundet de 10 minutter Stardust-rekord. Ja, må lige se hvornår jeg laver en investering, men rimelig cool at kunne lave 10 millioner som Stardust-rekord. Det er om ikke andet noget, der i hvert fald er nemt at huske på. Så men ud af de 1000 Pokémon, som jeg har fanget i dag, så har vi Shiny og H0. Bum, 39 Shinies blev det til i dag. Og den ene af dem kan vi ikke finde ud af, om jeg skulle til at udvikle den her 96-14 attack. Men jeg skal ikke bruge et specielt angreb til raids, hvis det skal være en raid-Pokémon. Måske forestille mig, at det skulle være en Glaceon eller sådan noget. Jeg fik en enkelt Shiny Gible i dag. Nu lavede jeg ikke lige havde kamera med ude, fordi nu var jeg træt af at optage, så jeg smed nogle af tingene fra mig. Så jeg kunne holde ud stadig og være ude og give den gas. Knap så spændende shinies i dag, det var lidt mere spændende i går. Men det er noget med, hvad for nogle Pokémon, der har været på hvad for en side af halvåret i år. Jeg klikkede, jeg fik sagt i video, jeg fik en shiny Mr. Mime, Mime Jr., der er ret sikker på, at jeg har vist jer. Men 39 shinies, det er cool om. Og så har jeg jo en del her, som der er udviklet, som der er ret hype, og som måske har set noget af det i går. Hvis man, vi runder op, kommet op nu på 32.000 skridt i dag. Så det er jo selvfølgelig både under community og også en lille smule herefter. Så den er meget tilfreds med, hvor meget jeg har gået. Det kan jeg godt forstå. Og prøv at kigge ned i bunden på mit ulige mål. Jeg har lavet næsten 600 point, så næsten 4-doblet mit ulige mål. Så jeg siger faktisk, at jeg har brændt 2.500 kalorier af, og jeg har gået 22 km. Ja. Og rigtig mange aktive minutter, 326. Men ellers, mens jeg lige laver afslutningen, så skal vi lige have fyret den her sidste Gible op. Sidste 100% Gible. Det er super duper hype. Men hvis I synes, at det var super fedt med dag 2 af Community Weekend, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Det var lige så hårdt i dag, som det var i går. Det var stadig godt vejr. Det var virkelig fornemt. Men stadig hårdt at give den gas 20 km udenfor i det knap så varme vejr. Men det er luksus det her. Jeg skal forberede mig på noget af det vejr, der måske kommer her i januar og februar. Det bliver koldt, tror jeg. Men det er heldigvis ikke lige nu, så nu kan jeg glæde mig over, hvor godt det gik her i weekenden. Så ellers vil jeg sætte ret stor pris på, hvis I kommer en tur ind forbi min livestream, Twitch.tv/GoJesper onsdag og fredag. Eller hvis I overvejer at blive medlem af kanalen, hjælp mig med at gøre GoJesper til mit primære arbejde. Det kunne være rigtig nice. Og igen, hvis ikke vi ses på livestream, så ses vi bare i næste video. Hej med jer.